Vi er nu tæt på sæsonstart. Hvordan synes du opstarten er gået? For mit eget vedkommende er den ikke gået så godt, da jeg har været ude med en forstrækning i baglåret i 4 uger, men det virker som om, at resten af truppen har trænet godt igennem, og så har vi jo haft en masse træningskampe til en afveksling, og det er gået både godt og skidt, lidt ligesom i turneringen, hvor vi for eksempel spillede rigtig godt mod HK og slog dem 4-2, og så siden da så har der været nogle udfald, men det arbejder vi på. Der er blevet skiftet ud i truppen igen. Er den blevet forstærket, eller er den blevet svækket? Jeg synes helt klart, den er blevet forstærket. Altså, der er kommet, jeg ved ikke hvor mange der er kommet. Der er kommet Isan, men der er helt sikkert kommet nogle nye, men dem der er kommet synes jeg er en forstærkning, og de virker som nogle rigtig fine fyre. Hvad er forventningerne til foråret? Altså til at starte med, så er forventningen selvfølgelig, at vi kommer op over stregen, og det tror jeg også kommer til at ske hurtigt. Og så synes jeg, at vi skal stile mod at blive i midterhold eller den bedre halvdel. I har tabt utrolig mange point til jeres konkurrenter, Otterup og Marienlyst. Hvordan vil I lave om på det til foråret? Det var et godt spørgsmål jo. Jeg ved det ikke. Jeg tror bare, vi må knokle på, fordi det har været nogle kampe, hvor vi, i hvert fald i Otterup, der kommer vi foran og har egentlig meget godt styr på det, synes jeg. Og så laver vi nogle dumme personlige fejl, så det må være noget med at prøve at minimere vores personlige fejl. Men det er jo nemmere sagt end gjort. Det er første kamp mod Aarhus Fremad. Du har karantæne, men hvordan er forventningerne til den kamp? Aarhus Fremad, jeg håber på et godt resultat, og det er en vigtig kamp, fordi det er vigtigt for os at komme godt i gang med sæsonen. Den modsatte kamp, Aarhus Fremad Skjold, endte 1-0 til Aarhus Fremad, og det var en kamp, som i realiteten, synes jeg, skulle have været i hvert fald uafgjort. Vi spillede lige op med dem, og et godt hold, men ikke bedre end os, synes jeg, så jeg regner og håber med i hvert fald 1 point.